dag, det er en af de der dage. Er du bilnørd og til stede her, så er det nok en dag, der aldrig går i glemmebogen. Vi er hos Aston Martin Copenhagen, inviteret som altid til My Garages Track Day. Og det er altså ikke bare en track day. Lige herfra, hvor jeg står, der kan jeg altså se Rolls-Royce, jeg kan se Mercedes AMG, jeg kan se Lotus, jeg kan se Bugatti, jeg kan se Maserati, jeg kan se Ferrari, jeg kan se Lamborghini og Porsche og Bentley, jeg kan se Land Rover, og så kan jeg selvfølgelig se de fantastiske biler, som vi nu engang har taget med. I dag, der skal vi til Track Day. Vi skal mærke stemningen af, hvordan det er at have med de vildeste superbiler at gøre. Vi skal snakke om de biler, vi har taget med. Jeg tror også, vi skal en tur ud på banen. Jeg kan godt forsikre dig for, at det bliver en sjov dag på kontoret. Men inden vi når videre, så husk lige at give videoen et like. Tryk også på abonner-knappen lige hernede under, fordi så går du altså ikke glip af alt det indhold, som vi går og laver til dig. God fornøjelse. Endnu en gang er vi kommet ud af huset. En anderledes video i dag. Hvad er det, vi laver her, og hvor er vi henne? Jamen i år er vi kørt til Jylland. Vi er på Jyllandsringen, og det er vi i samarbejde med My Garage, som holder til i Vejle. De har sådan en årlig track day for deres venner og bekendte og kunder, hvor vi blandt andet alle importører er til stede med deres nyeste køretøjer og det, de gerne vil vise frem. Så har vi mulighed for at invitere nogle kunder. De kan prøve, hvad vi har. Nogle kører på bane, nogle kører på landevej. En dag for drengerøvene og for de store børn. Så det er My Garage, der inviterer. Når jeg kigger rundt på pladsen her, Jonas, så vi er ikke alene her. Lad os bare sige det sådan. Er vi her for at konkurrere med de andre, eller er vi her for at arbejde sammen? Eller hvad er meningen med en dag som i dag? Jamen altså, i min verden er vi jo kun kollegaer. Altså selvfølgelig så slås vi om de samme kunder, fordi større er Danmark ikke. Men vi repræsenterer jo alle sammen nogle fantastiske bilmærker, som hver især kan noget helt særligt. Så det er jo det, der er rigtig god lejlighed til her at prøve. En spritny 707, og så hoppe hen i en Range Rover Sport SV og en Urus og hvad end det kan være, så man kan ligesom få prøvet det hele af en omgang. Så det er også en mulighed for, at vi i branchen selvfølgelig kan få hils på hinanden, og mange af os har været i det i rigtig mange år, så det er jo altid en god lejlighed til at mødes. Vi har jo selv taget nogle biler med, der er nogle kunder, der har taget nogle biler med, dem kommer vi lige til. Hvad er det, vi selv har legnet op med i år? Jamen, vi har legnet op med de 4 nye biler, de 4 faceliftede biler, så selvfølgelig DBX 707, der er faceliftet. Vi har ikke stående bag mig lige nu, men en Vantage, så har vi en Vanquish, som triller ind derom nu, og så har vi DB12 Volante. Så vi har vores 4 nye faceliftede, serieproducerede standardbiler med. Dertil har kunder, som du siger, deres køretøjer med. Nogle har dem bare med, fordi det er et køretøj, og de skal fra A til B, og nogle har dem med for at køre på banen og lege lidt med dem, når nu muligheden er for det. Jeg skulle lige til at sige det, Valkyrien igen. Det er en bil, vi har set før her på kanalen. Det er en god kunde, og det er en kunde, der har været en tur ude på Jyllandsringen. Det har han, ja. Det er jo en bil, som han er en af de få herhjemme rent faktisk nyder at køre i til hverdag også. Men i det her tilfælde, så altså 1176 heste er jo svære sådan rigtig at udnytte på en normal vej. Så der er en track day selvfølgelig rigtig rar at have det mulighed, så den kan få lidt luft. Ja. Så Jonas, vi har haft kunder, der har haft for eksempel en Valkyrie, men også en DBX'er med på banen. Ja. De biler, vi selv har med, har jo ikke været ude på banen. Nej. Hvorfor ikke? Vi har jo en forhåbning om, at vi skal sælge de biler på et tidspunkt til en glad kunde, og så vil vi jo selvfølgelig helst ikke have, at de får alt for meget tæsk. Nej. Så det vi tilbyder her, det er en testkørsel under mere normale omstændigheder, dog krydret med det
miljø og de skove og de fantastiske veje, der er her i Midtjylland og i området rundt om Jyllandsringen. Og det der jo er med en dag som i dag, Jonas, nu kommer der en Revuelto ind bag dig her, og den er simpelthen lige ved at nærmest crashe ind i en 599'er. Det er jo alt i alt bare altså virkelig en dag, hvor man som nu der er kraftedeme en Dallara på vej ind i en det er en dag, hvor man som bilnørd lige skal nive sig i larmen, er det ikke rigtigt? Jo, men det er jo sådan lidt legetøjsbutikken, eller det, når man står nede og kigger på alle de der Hot Wheels, der hænger. Jamen det her, det er bare størrelse 1 til 1. Ja. Dagen slutter jo her på banen, sådan cirka klokken 4. Og så tager vi videre til et arrangement i aften, Jonas, med en særlig bil, som vi desværre ikke kan vise her. Det gør vi, ja. Efter My Garage Track Day, så bliver der holdt et lukket gallamiddag på Ruden Gods, hvor der altid bliver præsenteret nogle forskellige køretøjer. Det skal gerne være køretøjer, der ikke har været i Danmark tidligere, så derfor er det heller ikke nogen af de biler, vi har stående her. Så det er et køretøj, som ikke har været præsenteret i Danmark, men som bliver præsenteret i aften. Kan vi løfte sløret? Eller? Ja, det kan godt. Det er ikke mere specielt end det. Det er det nye Vanquish Volante. Lidt specielt, vil jeg sige. Lidt specielt er det. Ja. Det er selvfølgelig en åben udgave af vores topmodel, så den glæder vi, og den ser fantastisk ud. Journalisterne er jo ellevilde over Vanquishen allerede nu, så at kunne tage taget af den og få V12-brølet direkte ind, det går man ikke galt i byen med. Nej. Jonas, tak for det. Velkommen. Hej Frederik. Hej Mads. Frederik, du har ikke engang rundet en måned i sædet som direktør i Nellemann Luxury Cars og Aston Martin Copenhagen. Nu er vi på track day. Hvordan er det at være på arbejde i dag? Det er jo lige præcis det, drømmen er gjort af. Det er jo en af grundene til, at jeg sluttede mig til her. Det er for at komme ud og se de her ting og opleve de her biler. Det er derfor, jeg har været i bilbranchen næsten hele mit liv. Jonas har lige forklaret lidt om bilerne og så videre. Hvis du nu fra dit perspektiv som direktør sådan skulle sætte et ord på, hvorfor vi er her i dag, hvordan kan det være? Jamen altså, som Nellemann Luxury Cars er vi jo her for at møde nogle af de kunder, vi har. Vi har en del kunder her med biler, ikke bare Aston, men også alle mulige andre biler, så vi er jo for at møde dem og selvfølgelig få vist det produktline-up, vi har fra Aston Martin, som er et mærke, vi har. Men vi er også for at møde og tale med nogle af dem, som vi lever af, nogle af dem, vi gerne vil servicere, og i øvrigt også møde nogle nye kunder. Alle de mennesker, der er her, er jo nogen, som er potentielle for os, og dem vil vi rigtig gerne tale med. Så udover Frederik, at der selvfølgelig forhåbentlig bliver solgt nogle biler, så er det jo også en lidt større brandingøvelse det her, ikke? Jo, det er det jo. Vi møder jo rigtig mange fra kollegaer fra branchen, hvor vi i den her branche sælger biler på kryds og på tværs for hinanden. Og så får vi jo også for os taget en masse god content, som vi kan bruge på vores kanaler og vise vores biler frem, også til nogle af dem, som mest bare går og drømmer. Så er det blevet tid til at hoppe i bilerne og sætte kurs mod broerne tilbage mod vores domicil i Tåstrup. Og det er jo en glimrende anledning til lige at reflektere først og fremmest over dagen, hvordan er det gået, men selvfølgelig også over bilen, som jeg har fået fornøjelsen af at køre hjem i, nemlig vores Aston Martin Vantage. My Garage Track Day på Jyllandsringen. Hvad er det for en størrelse, og hvad laver Aston Martin Copenhagen der? Jamen det er egentlig ret simpelt. Vi har en primær opgave lige nu hos Aston Martin Copenhagen, og det er at komme ud og vise bilerne, og ikke mindst give muligheden til potentielle kunder for at komme ud og køre i dem. Modelprogrammet for Aston Martin, det er bedre, stærkere, federe og sjovere, end det har været måske nogensinde før. Vi har topmodellen Vanquish, der er en fabriksny bil, årgang 2025, med en 5,2 liters V12'er med 835 hestekræfter. Det er ret unikt. Så har vi Aston Martin DBX 707, en bil, vi fik fornøjelsen af at se på banen. En vanvittig SUV med 707 hestekræfter, som virkelig performer, som var det en sportsvogn. Så har vi jo DB12'eren, klassikeren, videreudviklingen fra DB9 og
DB11, en bil, der også er bedre end nogensinde før. Den nye undervogn og den opgraderede motor med 680 hestekræfter, det gør virkelig, at det er en bil, der passer både som en klassisk Riviera Cruiser, men også er en bil, som du godt kunne finde på at tage med på en bane. Og så er der jo Vantagen, vi sidder i, en af mine absolut yndlingsastoner. Det her, det er bilen, som du køber, hvis det er køreglæden, du prioriterer allerhøjst. Det her, det er en bil, der i dag har 665 hestekræfter. Den har baghjulstræk, og så har den en sindssygt lækker og smidig 8-trins automatgearkasse, som du nemt kan styre på palerne på rattet her. Og hvordan er det så gået til den her track day? Jamen altså, vi har lige forladt det, men det umiddelbare førstehåndsindtryk er, at det er gået glimrende. Det har været en fantastisk dag, det har været ekstremt hyggeligt og givende at snakke med alle vores konkurrenter, kollegaer i branchen, og så har det mest af alt bare været en fantastisk dag for vores kunder og potentielle kunder. Altså alene det at se en Aston Martin Valkyrie suse rundt på Jyllandsringen, jamen det er jo sådan set det hele værd. Wow, hvor er det en fed bil. Jeg håber, at du synes, at det har været interessant at følge med i den her video, og jeg håber også, at du har lyst til at give den et like. Tryk også lige på abonner-knappen lige hernede under, fordi så går du altså ikke glip af alt det indhold, som vi går og laver til dig her på kanalen. Og jeg kan godt love dig for, at det er det hele værd at følge med, fordi vi har nogle ret vilde ting på vej. Tak fordi, at du så med.